Hold on, Miss Girl, that's the camel, it's the two, man. Det kommer kun på YouTube alligevel. Særlig glad ud af. Thank you.
Puste lidt til den der, hva? Thank you.
sgu ikke ret meget. Yeah.
Så har du fået det endnu. Så flyver hun. Big figures on the stick. Yes, otherwise, hey! Oh,
Lidt af en smørfuser, synes jeg nok. Men nu bliver der brændt der. Thank you.
Thank you.